Og skytten vil starte med at skyde med gevær. Han skyder på stålen, så hver gang hører et knald, og det er når han rammer. Så vil skytten lægge sin karabin eller gevær og gå over til pistolskydning. Og vi tager en udfordring, der hedder 4 mål på 5 sekunder. Skytten klar. Det er heldigvis ikke noget problem, så vi prøver at presse tempoet lidt. Skytten klar. Nu kender jeg ham heldigvis og ved, at han kan gøre det endnu bedre endnu. Så han prøver at tage 8 skytter på 5 sekunder. Skytten klar. For at give ham den sidste udfordring, så prøver vi med 12 skytter på 5 sekunder. Skytten klar. Og der bliver nu lavet et pick-up af folkene i vandet ud fra en